Det hele starter med, at vi ser cellens livscyklus. Cellens livscyklus kan deles op i 4 dele. Del 1, vækst. Del 2, DNA-syntese. Del 3, forberedelse. Og del 4, som består af profase, metafase, anafase og telofase. Når cellen når en vis størrelse, fordobles den DNA, der findes inde i cellekernen, og centrosomer, også kaldet proteinkomplekser, bliver dannet inde i cellen. Fasen efter interfasen hedder profasen. Hvad der sker i profasen er, at DNA'en fortættes, og kromosomerne bliver synlige. Centrosomerne flytter sig til midten af cellen, og cellekernen åbner sig. Der udsendes tændtråde fra centrosomerne til kromosomerne. Til sidst er anafasen. Hvad der sker i anafasen er, at tændtrådene skiller kromosomerne ad. I interfase 1 vokser cellen så stor, og dens DNA vil fordobles ved replikation. Der vil også danne centrosomer. Udviklercellen bevæger sig hen til profase 1. I profase 1 bevæger centrosomerne hen til den modsatte side af cellen. DNA'et fortættes, og kromosomerne, som har 2 søsterkromatider, bliver synlige. Kromosomerne fra den ene forælder binder sig sammen med kromosomen fra den anden forælder. Når kromosomerne har dannet par, udfører de homolog overkrydsning. Processen homolog overkrydsning udvikler cellen er nået hen til metafase 1. Ved cellemembranen opløses, hvor de nu overkrydsede kromosompar vil ligge frit i cellen. Centrosomerne udsender tændtråde, som forbindes til midten af hvert kromosom, som gør, at de homologpar separeres. I anafase 1 trækkes der i tændtrådene fra hvert kromosom, som gør, at kromosomerne separeres. I profase 2 DNA'et vil fortættes, og centrosomerne bevæger sig ned på siden igen. I metafase 2 vil centrosomerne udsende tændtråde, der fører kromosomerne til midten. Dengang vil det bare være enkeltkromosomer i stedet for par. I anafase 2 vil tændtrådene trække i kromosomerne og Mutationer. DNA indeholder koden for proteiner, der bliver sat sammen af cellens ribosomer. Ændringer af DNA kan derfor betyde, at proteinerne bliver sat sammen på en forkert måde. De fleste gange er mutationer skadelige. En mutation kan fx resultere i, at du får en finger for meget, eller bare at et bestemt gen ikke virker, og kan derfor ikke danne en bestemt type protein. En mutation kan skyldes stråling, kemikalier, virus eller en fejl under celledeling. Den mest simple form for mutation kaldes punktmutation. Hvad der fx sker under en punktmutation er, at sekvensen i et stykke DNA bliver ændret. I dette tilfælde fra sekvensen TTA-GGA til TTA-GGU. Også selvom det bare er et enkelt basepar, kan det nogle gange godt have en stor betydning, hvor andre gange betyder det overhovedet ingenting. Det kan fx betyde, at du får en sygdom, eller at du bare ikke kan danne et bestemt type protein. Det næste er en kromosommutation. Hvad der sker her er bare, at et stykke af kromosomet bliver tabt, DNA bliver fordoblet, eller et stykke af kromosomet bliver byttet om. Hvis en del af kromosomet bliver tabt, vil det betyde, at cellen ikke længere kan lave det protein, som genet koder for. Hvis DNA bliver fordoblet, vil det betyde, at der bliver lavet dobbelt så meget af det protein, som genet koder for. Og hvis der sker det, at kromosomet bliver byttet om,
kan det betyde, at styringen af genet bliver ændret.